Hej derude, jeg hedder Tarik, og jeg sidder her hos Independent Artist Music, og faktisk lige i gang med at spille min allerførste single. Lige efter jeg har snakket her, så kommer der et preview af den, som jeg håber, I tager rigtig, rigtig godt imod. Ja, og det var så min single. Hvis I er rigtig, rigtig søde, så deler I den med jeres venner og familie. Og hvis I så er rigtig, rigtig søde, så får I også dem til at dele det videre. Men glæder jeg til, at den kommer ud. Vi gør den her i september måned.